Hej sammen, velkommen tilbage til min kanal, og mange gange velkommen til den her video. I dag bliver det en lille smule anderledes video her på kanalen. Jeg har lavet en enkelt af de her før, men skal jeg være helt ærlig, så tror jeg det er over et år siden. Det skal også siges, at den her video kommer virkelig sent op forhold til hvad den skulle. Det var egentlig meningen, at jeg ville lave den sådan i start december, fordi den her video kommer til at omhandle november. Men december er bare en mega travl måned, og nu kommer den. Måske har nogen af jer set den sidste video, jeg har lavet. Hvis I har det, gå lige ned og læg den emoji, det kunne være ret sjovt at se. Men det er sådan, at jeg i dag har tænkt mig at snakke en lille smule om, hvor mange penge jeg har brugt i november. Og på en måde, så synes jeg, det er mega sådan privat at snakke nogle gange om sin økonomi. Også fordi, jeg er typen, der ikke lægger budgetter. Jeg er ikke typen, der virkelig går op i, hvor jeg nogle gange bruger mine penge. Uden at sådan lyde super, som om jeg ikke har styr på en skid. Det kommer altid til at lyde så forkert, når jeg siger det her, fordi selvfølgelig har jeg styr på min økonomi. Men alligevel er jeg ikke typen, der sidder og laver små budgetter, og hvor meget man bruger her, pister der. Her, pister der. Det siger man nok ikke. Men jeg synes egentlig også, at det er en ret sjov video at lave, især hvis man ligesom mig bor ude eller sidder og tænker over, hvor mange penge man egentlig skal bruge og benytte sig af, når man måske sidder i en lejlighed. Alt det her synes jeg faktisk er ret nice at snakke om. Det skal lige siges, at den her video er altså inspireret fra min gode veninde Sofie Simone, som har lavet ret mange af de her. Og jeg har faktisk ikke set andre på dansk YouTube, der har lavet det inden hende, og så har jeg lavet en enkelt. Så nu laver vi en part 2. Det bliver en lidt lang intro. Det kan jeg godt se. Det synes jeg sker ret tit. Men hvis I ikke har set den sidste video, slet ikke aner, hvad jeg snakker om. Og den her intro har været lidt forvirrende. Så forstår jeg godt. Men som sagt, så kommer den her video til at handle om, hvor mange penge jeg har brugt i november. Derfor kommer jeg til at fortælle jer, hvor mange penge jeg har brugt. Hvor jeg har brugt mine penge henne. Og ud fra ligesom give jer et overblik over mit liv og min økonomi. Føler jeg lidt, det var en lorte forklaring det der. Faktisk, men jeg håber, I forstår. Jeg tænker lige at starte med at fortælle, hvor mine penge egentlig kommer fra. Det kan være, at der stadigvæk sidder nogen derude og ikke aner, hvad jeg laver, eller måske nogen gange ikke helt kan finde ud af det, og det er så okay. Det er faktisk sådan, at 40% af min indkomst kommer fra mit deltidsarbejde. Det er nemlig sådan, at i sommer så blev jeg uddannet multimediedesigner, og i slutsommerferien der fik jeg altså et arbejde, hvor jeg sidder 3 gange om ugen og laver content til sociale medier. Grunden til, at jeg valgte at tage et arbejde som det her, er selvfølgelig, fordi jeg har taget en uddannelse. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud og bruge den. Jeg kan godt lide at sidde og lave noget kreativt. Samtidig med det, så kan jeg godt lide, at jeg har en fast indkomst, der betaler alle mine udgifter. Det vil sige, at den løn, jeg får herfra, er med til at betale alle mine sådan ting på budgetkonto, som kan være husleje, lån, telefon, internet osv. Og derfra føler jeg mig bare meget mere sikker. Så lige meget hvad, så er det betalt. Så er det jo sådan, at jeg også arbejder på et lager. Det har jeg gjort i snart 3 år. Men fordi jeg har fået et andet arbejde, så er jeg der ikke så tit. Jeg er der måske 2 gange om måneden. Derfor så ligger der 2,4% af min indkomst kommer derfra. Det er ikke super meget, men jeg kan bare godt lide at holde fast i det, og jeg nyder at være derude. Den næststørste post kommer altså fra mit arbejde på YouTube. Der ligger der faktisk 36,2% af min indkomst i. Hvis man ikke helt er sat ind i det, så er det sådan, at man tjener penge på de sådan annoncer, reklamer, der sådan bliver sat ind på ens videoer. Jeg er medlem af det, der hedder Splay, og derfor så er der også nogle specielle annoncer, der kan blive sat ind. Jeg vil så sige, at den løn, jeg fik i november, var jo ligesom fra oktober af, og oktober, september, august var nogle af de bedste måneder, jeg har haft på det her år. I forhold til, hvordan den kommer til at se ud her om lidt, er den virkelig, virkelig ikke super god. Og derfor synes jeg, det er lidt svært kun at holde fast i det, fordi det er den mest ustabile løn nogensinde. Jeg har ikke lyst til, at min lejlighed skal stå og måske nogle måneder ikke blive betalt. Så det er derfor, at jeg har valgt at få et andet arbejde på siden af. Den grønne post, den hedder altså reklamelinks, og der ligger der 11,5%. Det er altså sådan en lidt længere historie. Det kan altså være lidt svært at forklare folk, men det er jo sådan, at man kan lave reklamelinks. Det kan være, at jeg måske har et samarbejde med Taja, som jeg har haft. Hver gang I derude, så køber noget fra mit link, så får jeg en antal procent af det køb. Det er jo selvfølgelig også meget ustabilt. Det er meget forskelligt fra hver måned. Det kommer også an på, hvor meget man ligesom reklamerer for nogle ting. Det var faktisk sådan, at i november måned, der lavede jeg ikke nogen betalte samarbejder. Det kan man jo også. Det kan være, at man laver et samarbejde med et firma, og så får man x antal kroner for det, man så laver arbejde. Det har jeg ikke gjort noget af, så det er faktisk kun mine reklamelinks, der ligger inde i den her post. Den aller sidste post er faktisk indkomst, der kommer fra min second channel. Til jer, der ikke ved det, så har jeg altså en anden kanal, hvor at jeg hver weekend sidder og spiller lidt Sims og gamer en smule. Det er nok ærligt talt bare noget, jeg synes, der er super hyggeligt. Og generelt skal det lige siges, at det løn, jeg har fået her i november for det
udregner løn fra hele året. Det betyder, at jeg cirka om måneden for at være på den her kanal har fået 170 kroner udbetalt. Det er ikke super meget. Det skal lige sige, at den her kanal bliver altså ikke oprettet for at tjene flere penge, fordi det er 100% en underskudsbusiness, fordi at få 170 kroner om måneden, det siger lidt sig selv. Men det er heller ikke mit primære fokus, at den skulle køre rundt og skulle betale sig selv. Jeg synes egentlig bare, det var super hyggeligt at lave. Og så skal det siges, at den kom i november måned, havde jeg slet ikke styr på. Den kunne også have kommet i december. Den kunne også godt have ventet til næste år. Det er ikke mig, der styrer det. Men ja, jeg har faktisk 5 forskellige poster fra, hvor jeg får noget løn. Og hvis jeg for eksempel havde lavet et betalt samarbejde, så ville der også have ligget sådan en. Nu har vi jo lige snakket om, hvor pengene kommer fra. Nu skal vi kigge lidt på, hvor fanden pengene er blevet af i november måned. Det er jo sådan, at jeg skal betale husleje. Det kan jeg ikke gøre så meget ved. Min husleje er 100% den største post, der er i sådan min budget. Lige regnet ud, så betaler jeg ca. 3800 for at bo i den her lejlighed. Så har jeg et lån. Jeg tror måske, at jeg er gældfri om plus 29 år. Men det er en investering, og det er okay, og det skal jeg jo til. Det er ærligt talt den anden største post. Den ligger på 35,9. Jeg betaler ca. 3100 for at tage et lån i banken. Der er en telefon, der skal betale. Ja tak. Fordi de her 2 andre poster er så store, så er alle de andre meget små. Den ligger på 2,3%, som er min telefonregning hos Oyster. Betaler ca. 200 kroner om måneden. Mit internet burde faktisk også ligge her. Men det skal siges, at jeg betalte faktisk for mit internet per kvartal. Så derfor så betalte jeg den en gang i september, tror jeg, og derfor er den ikke med i den her omgang. Der ligger den også på ca. 200 kroner om måneden. Så har jeg faktisk 5,2%, som ligger hos et energiselskab. Det er der ligesom varme, el, whatever i ens lejlighed. Der er en kæmpe snak om, at det er blevet super dyrt. Og jeg er også typen, der nogle gange lige tjekker, hvornår skal jeg sætte en opvaskemaskine til. Men jeg vil sige, at jeg har ikke været ramt super meget, som jeg kan høre mange andre har. Så jeg glæder mig lidt til at se, hvordan de næste couple of month ser ud. Men jeg betaler i hvert fald 455 kroner for det. Det kan også godt være, at det var billigt engang, men jeg kiggede ærligt talt ikke på det. Igen, jeg har styr på min økonomi, men nogle ting har jeg ikke super meget styr på. Rigtig spændende. A-kasse. Ja, det er jeg også medlem af. Jeg er medlem af HK, hvor jeg både har A-kasse og fagforening. Så derfor betaler jeg 354 kroner. For at være en A-kasse. Og som sagt, så er der HK, den ligger på 5,9%, som er 517 kroner. Det er også noget, man skal være medlem af. Det er sikkert rigtig godt. Jeg har ikke brugt det de sidste 10 år, jeg har været på arbejdsmarkedet. Det kan jo være, at man får gavn af det på et tidspunkt. Måske. Det kan man håbe, fordi kæft, de har, der er mange af mine penge, der, der er mange penge, der ligger der, som jeg ikke har brugt til noget. Så nogle gange så bliver jeg altid så irriteret over, at jeg betaler til det, fordi jeg bruger det ikke. Men i sidste ende kan det være, at man går over en situation, hvor det er super godt at have. Så derfor så bliver vi ved med at gøre det. Så ligger der altså en 2,3%, som er mine kontaktlinser. Det betaler jeg hver måned. Betaler 198 kroner hos Snøy Nielsen for at have kontaktlinser. Og den allersidste på min budgetkonto er en pensionsopsparing. Jeg har faktisk haft en pensionsopsparing i nogle år. Jeg kan ikke huske præcis, hvornår den blev oprettet. Men det gjorde den egentlig, fordi min bank sagde, at det var en god idé. Og der har jeg faktisk bare betalt 100 kroner. Jeg burde sætte den op, fordi det kunne jeg nok godt, så det skal jeg også lige have styr på. Det er sådan nogle ting, der går op for mig, når jeg så sidder her og snakker om det. Men de sagde i hvert fald, at det var en god idé. Jeg synes også, det var en god idé, så jeg gik i gang tidligt. Men jeg burde sætte den en lille smule op nu, fordi 100 kroner om måneden er ikke super meget til på et tidspunkt, hvis man ikke skal arbejde mere. Der er jo selvfølgelig flere udgifter. Der er mit privatforbrug. Og det er der, jeg ikke har super meget styr på det. Og det er her, der er super mange forskellige poster. Den første post er 2,9% af alle de penge, jeg har brugt, som ligger på transport. Jeg bruger faktisk rejsekort, og der har jeg brugt 300 kroner, men jeg tror faktisk lidt, det er gået op for mig, at jeg tror ikke, at det ikke betaler sig for mig. Jeg tror egentlig hellere, at jeg vil købe sådan et. Jeg er ikke sikker på, hvad det hedder mere, om det hedder et periodekort, et månedskort, eller hvad det hedder. Men hvor man egentlig bare har de sådan faste zoner, fordi jeg tjekkede her i december måned, og der har jeg allerede måske proppet 400-500 kroner ind på det her rejsekort, og et periodekort, eller hvad det hedder, kostede 400 kroner, hvor du så egentlig kan køre gratis rundt i den måned. Men jeg har betalt i november måned for at komme frem og tilbage fra det ene og det andet, når jeg ikke har taget min cykel. Så har jeg faktisk noget, der hedder fly og hotel. Og det er ikke, fordi jeg har rejst. Men Katrine og jeg var jo i Aarhus i november måned. Og derfra der bestilte vi en Airbnb-lejlighed, som kostede 497,65 kroner. Så har jeg selvfølgelig en husholdning, som ligesom er dagligvarer. Jeg plejer jo at lave en månedsindkøb. Og grunden til, at jeg ikke havde gjort det i november, var faktisk fordi, jeg vil lave sådan en her video. Og jeg køber bare tit primært det samme, hvis jeg ikke laver en eller anden form for challenge.
I november måned, der brugte jeg 1203 kroner. Det synes jeg er meget fint, meget standard. Ikke noget sådan overdrevet, ikke noget underdrevet, i forhold til, at dagligvarerne er blevet dyrere. Det betyder egentlig bare mere, at jeg spiser efter, hvad jeg kan finde billigt nede i supermarkedet. Jeg har en post, der hedder kiosk, som er den mindste post på min cirkel her, som er 0,4%. Og jeg tror, at det er et 7-Eleven køb, hvor jeg har købt et eller andet. Når jeg sidder her, så er det noget tid siden. Men jeg tror egentlig, at det enten er på vej hjem fra byen, at man lige har købt noget mad, eller har købt noget drik, eller har købt nogle hovedpinspiller. Det er mit gæt. Det er meget sjældent, jeg handler i 7-Eleven eller generelt kiosker. Så det er virkelig, hvis jeg er sulten eller tørstig eller alt har lukket. Jeg har en Sport & Fitness, 2,4%. Man skulle faktisk tro, at det her det var for mit fitnessabonnement. Og det er det ikke. Det er sådan, at man fik vist den første måned gratis, så det er først her i december måned, at jeg har betalt for det. Men jeg har bestilt noget fra Muscle House, og den kommer altså automatisk ind på Sport & Fitness. Og jeg købte nogle ting hjem, som var på tilbud derinde, som var noget sukkerfrit slik. Så har vi altså den allerstørste post på mit privatforbrug, som ligger på de 26,6%. Og det er altså tøj, sko og accessories. Jeg vil ærligt godt sige, at den her post har været overdrevet, og det ved jeg godt, når jeg kigger på det. Grunden til, at den er høj, for den ligger nemlig på 3.271,57 kroner. Det er højt kun på ting til mig. Det er sådan, at jeg har været til super mange lagersalg i november måned, og jeg ved godt, at jeg har brugt alt for mange penge der i forhold til hver skulle. Det er faktisk sådan, at jeg har brugt... Jeg kan ikke lige sige det højt. Jeg har brugt 2.075 kroner på lagersalg i november måned. Den er ikke god. Jeg ved det. Jeg kan godt se det. Jeg burde have styret mig. I did not. Men som sagt, hvis jeg har pengene, så tænker jeg ikke super meget over, hvor jeg bruger dem. Hvis jeg begynder at ryge under 500 kroner, så går jeg fuldstændig i sparemode, og så spiser jeg bare, hvad der er i fryseren. Så jeg burde have mere styr på det, men jeg synes egentlig også, at jeg har levet sådan ret godt på den her måde. Så det har jeg bare blevet ved med. Men derfor er den her post meget stor. Samtidig med det, så ligger der faktisk også 950 kroner hos Trendsale og Tice. Og det er simpelthen fordi, at jeg lavede den her video, hvor jeg kun købte mine følgers genbrugsitems. Der har jeg brugt 950 kroner på den video. Jeg købte en masse ting fra jer derude. Hvis I ikke har set den, så vil jeg lige linke den herop. Og det er selvfølgelig også noget, der ryger ind i tøj og sko. Så hvis jeg ikke har lavet den video, så havde jeg ikke brugt så mange penge her. Der ryger altså også en Søsterne Grene ind, som er 35 kroner. Skal være helt ærlig, så kan jeg faktisk ikke huske, hvad jeg har købt. Men det er jo ikke noget, der er galt. Så har jeg faktisk en post her. Jeg har ikke lige tænkt mig at udtale det, fordi det kan jeg ikke. Men jeg har brugt 212 kroner på et eller andet, som jeg ikke lige på stående fod kan huske. Og jeg kan faktisk godt huske, da jeg så det her beløb, der tænkte jeg, hvad fanden er det? Så det burde jeg også lige tjekke op på, fordi jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Men den røg ind under tøj og sko, så det har måske været et eller andet, jeg har købt til mig selv. Hvis jeg finder ud af det, så skal det nok stå her. Den anden største post her er elektronik. Der ligger altså 17,4% af min indkomst. For det første så har jeg købt en ny harddisk. Jeg har købt nogle nye høretelefoner. Hvad har jeg købt mere? Oh, I know that. Godt lige, jeg kunne ikke huske, hvad jeg har brugt penge på. Jeg betalte også for noget, der hedder PicMonkey. Og det var sådan, at i stedet for at gå ind og vælge, at jeg ville betale hver måned, så kom jeg til at købe for et helt år. Så derfor så har jeg i hvert fald brugt over 600 kroner på det, som var ret træls. Men ja, jeg læste ikke lige ordentligt igennem. Så har jeg så brugt 5,8% på frisør og personlig pleje. Jeg var til frisøren, og det er sådan, at min mors veninde er min frisør. Derfor så har jeg brugt 886 kroner. Så er der også en lille ordre ind fra Matas, som også hører med her i. Så er der altså bar og caféer, der har jeg brugt 3,4%. Det er ikke super meget, og sådan ærligt talt er det også meget sjældent, at jeg er... Nu skal jeg ikke sige på bar. Det er det ikke. Det er det overhovedet ikke. Det er meget sjældent, at jeg er på café eller generelt restauranter. Det kan ske nogle gange. Det er endt ud i, at jeg har brugt 358 kroner på bar og caféer i november måned. En lille kategori igen, det er tv og stream. Jeg har brugt 79 kroner. Jeg betaler for Dplay, som nu hedder Discovery, vist. Det kan jeg godt lide at se, fordi der er en masse Extra on the Beach. Og ja, det er faktisk primært, så har jeg også set Kongerne. Det ligger også derinde. Klasseprogram. Men det er primært det, jeg sådan, betaler for. En lidt træls post, der er kommet ind i mit budget, som generelt måske ikke vil være der hver måned. Men hvis man har fulgt med på Instagram, så ved man det her. Men jeg har været til tandlægen nogle gange i november måned. Det ligger altså på 15,2% af mit forbrug. Jeg har brugt 1.582 kroner på tandlæge i november. Og det lyder måske... Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes faktisk ikke, det lyder som super meget i forhold til, at jeg var der to gange. Men jeg var inde og fik tjekket tanden, jeg var inde og fik reddet et lille stykke ud af tanden, men som sagt, jeg er ikke færdig endnu. Jeg mangler at få reddet hele tanden ud,
og det kommer til at koste mere end det, jeg har brugt nu. Men heldigvis er det ikke et hasteproblem, har de sagt, og derfor så gav de mig muligheden for, at jeg godt kunne vente til januar. Fordi, som sagt, det er en dyr post, og jeg havde ikke lige tænkt over, at jeg måske skulle lægge 5.000 kroner på tandlægen i en måned. Så derfor er det ikke simpelthen noget, at jeg tager, når jeg kommer på den anden side. Så skulle man tænke over, at jeg lige fik lov til at spare lidt op. Problemet er, at december altid også en røv ned ad måned, fordi man bruger en masse penge på julegaver og alt muligt andet. Så jeg skal lige se, hvordan det ser ud, når vi kommer over til 2023. Men det skulle betales. Det er okay. Det er bare en lille smule surt, fordi jeg havde ikke lige regnet med, at det ville ske. Den aller sidste post hedder Fest og Farver. Det er faktisk en post, jeg selv har døbt, fordi det var der ikke noget, der hed. Men november måned har der været julefrokoster. Derfor har jeg alt brugt 648 kroner. For det første så har jeg julefrokost med min studie, hvor vi købte noget mad fra Bilka. Så har jeg også holdt julefrokost med mine venner, hvor vi var inde på en bar og ligesom betalte for det. Og det er egentlig fint, det er sjovt at lave, og det var egentlig nogle helt vildt gode aftener, så det er okay. Men alt i alt på min budgetkonto og de ting, jeg ligesom betaler til det, der har altså brugt 8.777 kroner. Det er sådan, at hver måned, der overfører jeg 9.000 kroner. Det vil i princippet egentlig give et plustal, men fordi at for eksempel internettet ikke er med lige nu, og det på et tidspunkt jo også kommer ind og trækker for 3 måneder, så kan jeg godt lide at overføre lidt ekstra, så det hele tiden for det meste kører i plus. Alt i alt, mit privatforbrug, som jeg har brugt i november måned, det ligger altså på over 10.500 kroner. Når jeg kigger på det, så synes jeg, det er meget. Jeg synes, det er meget. Kun mig, altså decideret kun mig at bruge 10.000 kroner. Selvfølgelig skal jeg overleve, jeg skal have noget mad. Havde jeg brug for de høretelefoner? Ja, det havde jeg jo. Men det er også super vigtigt at sige til mig, at det er jo mega forskelligt fra måned til måned. Lige nu sidder jeg jo i slut december måned og filmer den her video, og kan jo allerede se, hvor mine penge er blevet brugt i december. Og det ser bare helt anderledes ud. Der ligger størstedelen af mine udbetalinger jo i julegaver. Jeg har faktisk ikke været til det eneste lærersalg. Jeg har ikke shoppet sådan til mig selv. Så det er bare mega, mega forskelligt fra måned til måned. Og november var en måned med super mange fede lærersalg. Jeg har fundet en masse fede style, som jeg elsker. Kunne jeg have undværet det? Det kunne jeg måske godt. Så i sidste ende, så er det bare mega forskelligt. Jeg synes egentlig bare, at det er ret sjovt at give et indblik i, fordi jeg er jo ikke, fordi jeg er super stolt. Jeg kan da godt nogle gange være lidt flov over mig selv, hvor jeg bruger mine penge. Og når jeg kigger på mit budget, så tænker jeg, hvor fanden forsvandt de penge hen? Og hvorfor har du lige brug for det? Men i sidste ende, så er det bare altså vigtigst for mig, at jeg ikke ser røde tal inde på min bankkonto. Det er også meget sjældent, det sker. Men det er jo også forskelligt fra person til person, hvor man prioriterer sine penge. Og i november måned har jeg 100% prioriteret dem på at gå til lærersalg. Og det er jo bare mig. Men jeg synes ærligt talt bare, at de her videoer giver et godt indblik. Og hvis det er noget, I godt kan tænke jer med af, endelig gå ned og like den her video, så vil jeg gerne prøve at fokusere på det næste år for eksempel. Men jeg håber i hvert fald inderst inde, at I har nydt den her video. Der er nogen af jer, der kunne få noget inspiration, eller I synes, den var en lille smule spændende at dykke lidt længere ned i, hvor jeg bruger mine penge henne. Hvis I godt kunne tænke jer flere af de her videoer, så vil det betyde helt vildt meget for mig, hvis I vil gå lige ned under og lægge denne her emoji. Så ved jeg nemlig det til næste gang. Det vil også betyde endnu mere for mig, hvis I har lyst til at like den her video. Og så håber jeg ærligt talt bare, at I får en virkelig god juleaften, som kommer lige om lidt. Men så håber jeg altså også, at I har det super dejligt. Og så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej!